Godmorgen, hvad så for mig er. I går aftes, der sad vi og livestreamede og havde the good times. Pludselig så kommer Spilministeriet ind på streamen og snakker og sådan noget der. Det lyder spændende, fordi de har faktisk gang i et større professionelt projekt omkring det at kreere dansk media. Så det er meget, meget spændt på at høre på, hvad de har at byde på. Fordi jeg selv savner lidt, at vi, og det ved I også godt, jeg har talt om masser af gange før, men at vi hæver niveauet en smule på YouTube. Så det går fra at være spørg mig videoer til måske noget sådan mere kreativt content, så vi sådan laver forskellige ting, så vi ikke alle sammen laver det samme. Nu ved jeg, at jeg er daily vlogger, og der er der kun iSilly og mig. Men alle andre laver i store træk det samme. Altså gaming vets, spørg mig videoer, eller slå mig i løgne, og så får I alle sammen meget spare videoer. Så jeg er rigtig interesseret i at se, hvad Spilministeriet de laver. Tre gange mediestuderende over for ITU, tror jeg. Meget spændt på det. Det må jeg skulle sige. Rigtig meget spændt på det. Hvordan ser mine briller ud lige nu? Det ligner sådan en speedy man. En speedy man? Det siger det, Esben. Ja. Prøv at se. Største hotel i Aarhus i gang. Der er ikke en fucking kæfter. Sindssygt. Satan, en udsigt. Wow. Og det kan de sgu godt være bekendt mine forældre, når de kommer op og besøger os. Prøv at bekende os, hvis du kan. Hvad er det for en trapper her? Ej, det er fandme flot. Det er ekstra nice. Hvad siger du til udsigten, Esben? Næh. Er det ikke fun? Prøv at se der med Esben Lensberg her. Åh, Lensberg. I er alle sammen dernede? Ja. Ja, de gør. Ja, de andre var pæveer, ikke også? Med pæve? Med pæle. Impale. Hvad satan det der ligger derinde? Vi er ude i dyreskoven sammen med the whole family. Vi er ude og lige se nogle cute animals. Og så skal vi se om vi kan få fodret nogle af dem. Men det er lidt svært, fordi de har lige været i brunst, og de har lige født mange små kid. Så de er virkelig protective of the small kids. Det er lidt anelsesvært at komme i nærheden af dem i dag, men We will keep on trucking. Prøv en gang til, far. Hvad siger du? Værsgo. Bare spis, Tommy. Bare spis. Spis. Det går længere med det. Men det er ikke her. Virkelig lige en Esben, han smider lige guldkorn her. Når man... prøv lige at fortælle igen. Det der med... Nej, men jeg står... Jeg tænker, hvor jeg kan træde henne. Nå, du har kun nye sko på, jo. Esben, han sagde lige, at som pædagogmedhjælper, fordi han er Esben arbejder som pædagog i Varde. Hvis man tager børn med ud i en skov, så slipper man fuldstændig for at tage vare på dem. Man skal bare sørge for, at de bliver inden for hegnet. Det er det eneste. Jamen, det er en pædagog. Skoven er en pædagog for dig. Og så kan du lige tage en time fri. Det er fandme dagens quote. Skoven er en pædagog. Esben, flad hånd. Okay, helt seriøst. Nu Esben og Nina, de ligger og snorkbobler. Mine forældre, de havde mad med fra gourmet, som jeg lige skal stå og snakke lidt på af.
derhen, vi skulle spise. Prøv at holde den herovre først, så prøv at lade lyse. Nej, jeg skal lige filme her. Ej, prøv lige at høre det helt, men jeg vil ønske, at jeg kunne have hørt, hvad hun sagde. Ja, at jeg kunne høre, hvad hun sagde. Ja, altså, jamen, jeg ønsker, at jeg fik det filmet, at jeg fik sagt, hvad det er. Altså, det var det svine nakke? Altså, var det svine nakke, eller hvad? Jeg sad bare. Er det rigtigt? Og tage en bid, det er så med et eller andet. Med, kan du fortælle, hvad det var? Jeg skal have noget af det hele. Vi skal have det hele. Det har vi jo lært. Er du dommer i Masterchef nu? Jeg er dommer i Masterchef. Så skal du ikke kigge, så skal du bare se undrende ud i 5 minutter. Nej, det er ikke den der. Du har ramt det rigtig godt. Nu har The Family og undertegnet været nede på restaurant 1, det bedste sted i Aarhus. Og for awesome food. Og det vigtigste, vi ser også selvfølgelig for alle rekvisitterne til højtlæsning og udførsel af de sjoveste, frækkeste og vildeste erotiske noveller, så vi alle kan komme hinanden lidt bedre. Good morning, my dear family. I dag er tømmermændene helt væk, og nu skal Nina og jeg, vi skal lave überkleaning dag. Vi skal simpelthen cleane vores gulv sådan helt ned, fordi det er jo et stykke tid siden, så det er en af de der rigtig gode cleaning dage der, hvor vi bare skal have sweep lejligheden. Det er vores tur til at gøre hele opgangen ren også, så det skal vi også have gjort. Og lige nu kommer jeg hjem fra arbejde om et par timer, så lige inden da kunne jeg jo gå i gang med at prepare en